når vi laver normale rundvisninger, så er det jo Nikolas Bertolin, der selv står for rundvisning, og han kan jo fortælle, hvem de forskellige er, der sidder på alle på trappen. Og jeg har været med sådan et par enkelte gange, men det sidder ikke fast alle sammen endnu. Er det familie alle sammen? Det er familie alle sammen, ja. Og det har været i familien Bertolins eje i 200 år. Men hvordan var det med hans far, som nu er invalid? Ja. Jeg synes, forventeren jo ikke også sagde, at han først var kommet og sent i sit liv. Han havde først ejet det fra 1989. Altså. Hvad var det, der han havde arvet det? Eller? Ja, han har arvet det. Før Erik Nikolas' far var det hårdt, at vi havde været på med ugebordet dernede, der havde vi sad med venstre, med sådan en rød jakke på. Og hans misbrugere, det er dem, der faktisk har sat meget præg på, sådan som tingene ser ud. Den anden spisestue, der er det her. Altså Nikolas' far, der har indrettet det. Og brændende var det ikke spisestuen derinde, det var faktisk her. Og det derinde, det var her og hovedværelsen. Og så derovre, hvor vi ligesom har en lille kommode stående nu, der var nedgang til slotskøkken og kælderen, som vi selvfølgelig bare kender den gamle dag. Og tjeneste folk, der boede op på Lossen, hvor der ikke er noget nu, der er bare ryddet godt op. Man kan godt se de her små gamle, der har været, og man kan godt se forskel på. Men hvem der har været lidt mere inden for tjenestefolken, har haft lidt mere plads. ellers er det jo sådan, at de to sidefløje af den ældste del af huset, de er fra 1639, og det er opført af Palle Rosenkrantz. Og han byggede det her sted til sin tredje hustru, Lisbeth Lunge, og det er jo så hende, at det sted er opkaldt. Og de hænger portrætteret oppe i Lisbeth Lunges hus. Ja. Det er der, hvor du bor, okay? Ja. Og jeg var sammen med Ulla Schatz her for et par måneder siden, vores museumsdirektør, og hun sagde sådan et smil på læben, at ude på Pederstrup har man jo Palle Rosenkrantz støvler. De har lidt problemer med at holde styr på dem. Og han var jo sådan en herre, der var glad for at leve i det, og glad for kvinderne og sådan noget. Så de støvler der, de fiser lidt rundt. Det er det jo ikke. Voldgraven slutter jo herovre, og det stykke her er jo kun sådan. Så det er ikke indiceret. Men man kan selvfølgelig sige, at den her ulykke, der sker fra Nikolas' far, og som gør, at man Nikolas' farmor og farfar vælger at ansætte en værge, som står for driften af stedet i Norge. Det er jo sådan, historisk set, sådan en lille smule pudsigt, at historien gentager sig selv, fordi i 1835 sker der jo en ulykke på stedet her, hvor baronessen og hendes børn og hendes tjenestepige har været i meget på at handle ind. Og mens de har været ude og handle, så har kusken, han har siddet på værtshus. Og så sker der jo det, at de kører ind her den efterårsdag, så kører de vold, og nogle gange bliver slået. Så faktisk er det sådan, at på det tidspunkt er det en 10-årig, der egentlig står til at skal have styring af det. Der kan man sige, at ja, det underlige jo så, at historien gentager sig på en eller anden måde her i 1900-tallet. Men det er jo nok ikke usædvanligt på sådan nogle steder. Men tilbage til bygningen, så kan man sige, at de to sidefløje fra 1639 oprindeligt har der jo været en meget mindre hovedbygning. Denne her hovedbygning er for størstedelen opført i 1850. Det var jo nogenlunde samtidig, at Fuglsang var opført, og nogle af de andre lidt større herregårde. Mm-hmm. På det der tidspunkt havde de jo så frygtelig højt med mange penge. De der storbønder, så der var virkelig mulighed for at gøre noget ved det.
så er der lavet den her tilbygning ned, hvor ugebordet er ovenpå papegøjesvinen, og dernede i den ende, hvor køkkenet er, hvor vi går ud i morges, og papegøjesvinen ovenpå, det er bygget til 1906, samtidig med, at man har bygget herskabsstallen, som er bygget til herskabets heste og også en mindre ridestald i 1906. Familien har da så boet her frem til sådan lige omkring årtusindskiftet. Og man vælger så, da Erik Bertolin er kommet til skade af den her trafikulykke, så vælger man egentlig at sige, at man fravælger at bo her, og så vælger man at ligesom sige, at fremtiden må være, at man skal finde ud af at leje det ud. Og på det tidspunkt var det jo så meget populært rundt omkring at lave sådan nogle wellness-center og sådan noget. Så. Og en af dem, der sad med i den her bestyrelse, der skulle varetage den her renovering, han kom fra sådan nogle af de her danske feriecenter. Og det er derfor, at der er lavet den afdeling herovre i Vestfolden, hvor der er den her klub nede for inden af savnet og sådan noget, fordi det var meningen, at der skulle være sådan noget wellness-behandling der. Så man har renoveret fra 2007 til 2009, hvor størstedelen af de 50 millioner, der er brugt, bliver brugt på de to sidefløje. Og der kan vi jo godt, tror jeg, være bekendt at sige, uden at sige for meget, at det var nærmest et under, at de stod op. Det var et dårligt forfatning, så det var sådan noget ved at falde sammen med den på. Hvem er det, der betaler lige helt også? Familien har selv kommet med de 30 millioner. 20 millioner er fra fonden. Og så er det jo sådan i Danmark, at når man indgår sådan nogle aftaler om at få fondsmidler og offentlige midler og få istandsat sin private ejendom, så forpligter man sig til en overrække at holde det åbent for offentlighed. Så i 10 år har det skulle være åbent for offentlighed. De 10 år er altså gået, så Nicolai skulle med sin familie, hvis han ville, med sin gode ret flytte ind igen. Men som han siger, det ville være et dejligt sted at bo, men også frygteligt dyrt. Så han bor på Højbygård, som jo også hører til med sin kone og sin lille datter, Isabelle. Og han har jo sådan egentlig valgt, at det er jo sådan, det vi gør på Lundholm Gods er jo egentlig, at vi driver en udlejningsforretning, som han siger. Altså alt jorden, bortset fra måske et par hundrede tønder land, er jo bortforpagtet. Der hører ca. 1550 tønder land til godset. Og så bortset fra lige lidt herude i det inddæmmede område, så ellers er alt andet bortforpagtet. Og skovdriften er lejet ud, og jagten er lejet ud, og ladebygningen med Højbygård og lejet ud, og vi har lige istandsat den store ladebygning, som for år tilbage blev brugt som ridecenter herovre med Avlsgård, og den er også lejet ud til Hellefrøfirma. Ja, og Jyttes Holm er lavet til sin natur. Ja, det er jo sammen, at lave til en naturcenter, ja. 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 Og så har vi jo nogle forskellige små ejendomme og boliger, som jo tidligere har været brugt til nogle af de mange ansatte, der var og sådan noget, og de bliver så lejet ud på ganske almindelig vis. Jeg har så fået lov at inddrage den gamle porterbolig, og så er vi ved at være i stand til at føre boligen herovre. Fordi en af de ting, jeg kunne se med det samme, da jeg kom til, var jo, at når man har plads til 150 personer til et festarrangement derovre, så er 14 værelser, det er sådan lige i underkanten. Og også hvis vi skal udvikle lidt på det, så man kan sige, at vi skal kunne afholde nogle konferencer og sådan noget, så er der nødt til, at skal være lidt flere værelser. Så jeg har egentlig gået i gang sådan på den der måde, at i stedet for, at vi skal starte med at lave nogle store investeringer, så har jeg i første omgang lavet to værelser mere her inde på slottet nede i Vestfløjen. Og så har jeg går vi i gang med her senere på ugen herovre i Østfløjen, hvor vi egentlig har et kurskontor. Men hvor det kun egentlig er mig, der sidder i dag, der laver vi sådan nogle værelser over også. Så,
man kommer så op på? Vi kommer op på 28 værelser her senere på året. Og så kan man sige, at skulle vi få blod på tanden, og det viser sig, at behovet er der for, at vi laver endnu flere værelser, så har vi jo den mulighed, at vi kan lave værelser hen over herskabsstanden, fordi den bygning er ikke fredet modsat herovre. Mm-hmm. Så, og hele loftetagen står udnyttet hen, så der kunne man godt... Der kunne man godt lave en stribe værelser der. Så det kunne sagtens være, at fremtiden byder på det, at vi går så langt med det. Men ellers er det jo, kan man sige, mange forskellige, der lejer det. Mest af alt er det jo familier, altså, som enten holder en familietræffer, eller man måske holder en festdag i forbindelse med en fødselsdag. Og fra nu af og hen til september måned har vi jo rigtig mange bryllupsfester. og jeg fornemmer lidt i hvert fald, at altså siden påske har jeg haft sådan cirka 15 fremvisninger med henblik på bryllupsfester til 2019. Og jeg fornemmer sådan, at den trend, der var egentlig lidt før finanskrisen med, at det var de her meget store bryllupper, at den er meget stærkt på vej til. Altså, der er rigtig mange af dem, som jeg har haft med, som taler om, at de er mellem 100 og 100 mennesker til det her fest. Og det sætter selvfølgelig også nogle begrænsninger for, hvor det kan være. Men ellers så prøver jeg på at arbejde med nogle forskellige nye tiltag og en ny måde, vi kan bruge det på. Det betyder også, at vi laver jo også bare sådan noget som en rundvisning, hvor man kan få kaffe og kage bagefter, eller man kan få en frokost. Eller jeg har også haft nogle klubber herude, hvor vi har haft en rundvisning, og jeg så sådan en onsdag aften har lavet et måltid aftensmad til efterfølgende. Så har jeg lavet sådan nogle pakkeløsninger, hvis man er i en bestyrelse, eller hvis man er sådan, ikke så mange personer, så kunne man godt få nogle fornuftige penge komme ind og sidde og holde lidt ved, og så få en middag bagefter, og så bare tage hjem igen, uden at skulle overnatte. Man kan selvfølgelig også overnatte, men lige nu er det ikke derhenne, hvor vi siger, at vi slår os på den deciderede drift, som man kan bestille et værelse herinde for to eller fire personer. Der skal noget mere til. Men jeg har været med til at udvikle et helt nyt produkt i samarbejde med Dansk Turisme Innovation og Vindholm Slot og Fuglsang Herregård og Pederstrup. Og det vi ganske kort har lavet er et produkt, som egentlig er sådan en herregårdsrundtur, hvor man starter på Vindholm Slot. Og så overvandrer man der og får noget historie der, og så tager man til Pederstrup, får en rundvisning der, en frokost der næste dag, så kommer man hertil. Så er der sådan lidt fri leg næste dag, hvor man enten kan komme på en ølsmænd på Grimrup, eller kan tage lidt ud og bygge lidt i de små købsteder. Og så ender man op på Fuglsang, hvor vi skruer tiden tilbage til 1910, og så får man en middag og musik inden i musiklagen af 1910. Og så er muligheden selvfølgelig, at man kan besøge Fuglsang Kunstmuseum, når man tager den. Og det er sådan et specielt produkt, som bliver tilbudt til grupper i første omgang. Og det er sådan lidt unikt, fordi det findes ikke forvejen i Danmark, og hvis vi ser til andre lande, altså eksempelvis England, hvor man jo også har de her flotte herregårdskurser, der findes det ikke heller lige på samme måde, hvor det er kædet sammen. Man kan godt komme hen på en enkeltstående sted og indkvartere sig. Men hvis man for eksempel ønsker at bo på Downton Abbey, det kan man jo ikke, så må man bo på et trestjernet hotel siden af. Så det, der er lidt unikt her, det er, at man kommer ind og bor på lokaliteten. Og det morsomme er jo, at rent familiemæssigt, så hænger de fire steder også sammen. Har I afprøvet det? Nej, ikke. Det bliver afprøvet her formentlig i september. Og det er en del af sådan et EU-projekt, så det er besluttet, at det skal selvfølgelig markedsføres i Danmark, men det skal også, det er en del af projektet, at det skal markedsføres i Østrig og Storbritannien. God idé. Ja,
Hvad kaldes sådan et projekt? Man kan bare tale om pop-crawl, det her, det er slot-crawl. Ja, det er sådan her, hvor okay. Altså det, der egentlig har været min idé til det fra starten af, var det her med, at I ved, hvis man, at der er nogen, der efterhånden er begyndt at gøre en rejse på den måde, hvis man har læst en bog af en forfatter, og det kunne være, altså jeg ved, i Danmark er der for eksempel nogen, der har læst nogle af Jussi eller Olsens bøger, og så rejser man hen til den landsdel, hvor den foregår, og så følger man sådan lidt i handlingens fodspor, eller nogen har været i Rom, og fulgte lidt i Dan Browns England og Dæmoner spor og oplevede de her kirker og de her bygninger og pladser hver dag. Så der er nogen, der gør det sådan, og det var det egentlig lidt ideen, at man kunne sige, hvis man kan ligesom få en fortælling, hvor man får et kapitel af historien, hver sted man kommer til, og så vi kan binde det sammen. Og der har vi jo stærke kompetencer med Jesper Munk Andersen, museumsinstruktør ude på Pedestrup, han er jo fabelagtigt dygtig til historien på Gudsel og Herregård. Man kan sige, at sådan noget som Vindeholm og Slot er jo også skabt på den her måde, at det er jo bygget ene og ene med det formål, at man skulle have kunsten og kultur og musik ud i landskabet ude på landet. Altså, da man rigtig i slutningen af 1800-tallet for at udbrede jernbanen i Danmark, så er det jo, at man kan flytte borgerskabet ud for byerne og ude på landet, og så bliver det lige pludselig ind og holde arrangementer og fester sådan nogle steder her, hvor man så kunne invitere nogle af alle de kendte inden for byerne. Og jamen, så har jeg sådan lavet et lille projekt, og jeg tænker, at en lille ophold, som vi kalder Fly and Stay, og det er jo sådan egentlig bare for at sige, at vi måtte jo udnytte lidt, at vi har en lufthavn på Gudsels jord. Og så fandt jeg jo lavet lidt research, så fandt jeg ud af, at vi har 35 motorflyklubber i Danmark. Og jeg har ikke talt over, hvor mange der findes i Nordtyskland, men der er rigtig mange. Og derfor så har jeg lavet sådan et weekendophold til de mennesker, der har som en flyvemaskine, der kan komme flyvende til. Der kommer faktisk her til det første ophold her, der kommer i juni måned, der kommer 7 flyvemaskiner med 2 personer hver. Og der kører vi ned og henter dem dernede, og kører dem herned, og så bliver vi nødt til det. Så bliver vi gået tilbage igen om søndag. Så vi må finde lidt på. Og ellers har jeg jo nogle tanker og idéer omkring at bruge parken herude og sådan noget til. Altså jeg har for eksempel været inviteret af nogle gode venner med til en romantisk aften i Kongens Have for eksempel, hvor man ikke bare har et orkester eller nogen, der spiller fra en scene, men har mange små scener, og da vi var derinde, var der både klassisk musik og Gita Nørby, der læste op, og Herr Tyksen fra Badehotellet sang viser på en ting, så der var meget, meget forskelligt bredt på det, og så gik man rundt med sin ladekors i tæppet, og sådan noget, synes jeg kunne være sjovt at lave sådan nogle omlægge. Og så har jeg lavet et lille samarbejde med vores naturvejleder og en gartner, så vi kan få lidt frem i lyset, hvad det er for nogle forskellige træer, buske og planter, vi har herude, og også hvad vi har i skovene omkring os, også hvad der kunne bruges at spise og sådan noget. Så man har mulighed for det, og så tænker jeg også at lave sådan nogle ophold, hvor man kan sige, at man kombinerer det historiske, men også i madlavningen, sådan så at man siger, at man går tilbage i tiden og siger, at vi har nogle opskrifter fra nogle af de retter og måltider, der har været serveret her. Og det sjove kunne simpelthen være, hvis man kunne komme på sådan et ophold sådan et sted, og man så selv går med i køkkenet og er med til at lave det i den her mad, inden man sætter sig ned og spiser. Så man ligesom binder historien sammen. Ja. Er det sådan, vi kan nå en tur rundt i Norge? Ja. Vi har i aftalen. Men ellers så skal vi... Det bliver bedre og bedre, altså, når man siger, det kan jo være dansk, vi er i. Ja. Jeg synes jo, vi er dansk. Jeg er ikke i første. Nej.
Jeg synes lige, vi skulle se fru Lisbeth Lunge og Karl Rosenkrantz, som hænger her. Det er så hende, der er opkaldt efter. Ja. Ja, ja. Lidelig unge dame. Ja. Kender I pibekraven? Ja, det er lidt mindre, end den var, end den er. Den er større, end den er. Den er større, end den er. Ja. Men har I været i Tyskland og se de tyske præster, der endnu har sådan en? Er også mega store. Nej. De er meget større end også. Ja, og blød, ikke? Så den falder ned over. Vi går lidt ned ad gangen, og så... Det lyder da, at vi har fået tabt sig i pibekraven. Hvad du sagde, var det 28, du havde? Hvad er det så? Nej, ikke nu. Det kommer. Det kom, Jan. Det kommer. Jeg vil bare vise jer her, at her med hans ende har man trappen med fordelingsgang. Og personalet boede op på loftet, ikke? Men de var ikke så høje. Skal jeg holde med de kolleger der? Det er ikke sådan, at jeg skal tjene her på en måde. Hvor mange lukkede du der? Jeg synes, der var to. Det snakker vi ikke om. Nej. Og så kan vi jo gå på besøg her. Nå, det er egentlig Birgitte. Birgitte, Birgitte. Ej, hvorfor er den der pappegøj? Det er ikke Lars. Nej, det er derfor, Jesper. Ej, hvorfor er du sejlig? Ej, med eget bad, og jeg ved ikke, hvad der er forskel på folk, jeg har. Der er forskel på folk, der er fået papegøjer og en fugle og... Det er noget, jeg vil hende sig. Og himmelsæng igen. Og himmelsæng. Nå, altså, jeg tror aldrig, jeg har... Men lys og rødt og det hele. Det er det, du snakker om til mig, da jeg kom i dag. Nej, det vil du ikke have. Vandeværelse. Åh, ja. Er det nogen, der sover her, eller hvad? Nej, ja. Hvad er det ene, der skal? Altså, man kan se. Det er dit værelse. Det er mit værelse, ja. Det er Det passer godt til Anders. Godt da. Sådan en lyserød pude der. Ja. Og hvor tog den fra? Hvad bruger man den til? Nåle? Nåle? En nålepude, ja, okay. Det er så men der er der også en dør. Skal vi ikke lige hænge mærke på det? Vinge? Der er du ved godt, at der er en dør her. Der er toilet. Og bad. Der er toilet og bad her. Det må jeg da sige.
Det var da spændende. Tror jeg var... Det er sådan kavalerende ude på Italien med det. Nej, jeg du kunne jo ikke vide, hvad jeg havde derude. Jeg tror også, jeg havde valgt det, hvis det var. Selvom det var den farve. Det er godt. Og have sådan et spilrum. Ja, det bliver godt ved det. Det er ikke sikkert, at flyer skal, men det er en forretningsbil for os. Sådan en fotograf, hun bare ikke bruger nu. Ja. Er der nogen, der kommer her? Det er ikke. Nej, for det er jo godt at boet, så. Ja, det vidste vi bare ikke. Det er det hemmelige rum. Nina svimlede efter en seng til mig. Og jeg foreslog, at jeg kunne altid ordne på sofaen dernede. Ja. Nej. Du har bare født her. Jeg har den der himmelting til gode til en anden god plads. Okay. Jeg satte sig for at komme tilbage. Ja, så er det for børnene, eller hvad er det her? Ja, det er det. Ja. Er det det? Ja. Det ville da være en god idé. Ja, det ville være færdig ned ad trappen, hvis man har børn med. Invitationen gjorde opmærksom på badetøjet. Det er sådan, at jeg havde været her, så kunne vi gå i flere. Til sidst er der en til, ja, en tilbage. Og nu kommer vi da ned. Det er jo sådan noget, som jeg synes er rigtig godt. Sit eget bade, ikke? Åh oh, ja. Der er kun meget tid til. Ja, der er kun dig, ja. Skyld. Altså, man kan sige, man kan jo ikke se udefra. Altså, jeg synes jo faktisk, at der er ikke så flot ting. Det er måske ikke lige for langt ud til det, altså. Man har talt med flere, og man siger, at det
Hvad er det, 6 eller 7? Nej, det er 8 kroner. Er det 8? Det er 8 kroner, ja. Det koster. Og jeg tror faktisk også, det er 8 kroner, ja. Ja, det er det. Sjovt, det er godt. Det er også 8 kroner. Ja, det er flot. Og vil du være så god? Ja, Ja, vi så billedet jo, de er jo oppe og sidde billedet. Det er billedet. Det er for at lege.
Det er jo nogle perfekte rammer at have en politi af det. Det er rigtig godt. Jamen, man kan sige, at der er jo sådan flere forskellige måder, man kan gøre det på. Og det tror jeg er rigtig godt, at vi har noget fleksibilitet i det. Man kan leje herskabsstallen her for 17.000 kroner, inklusive forbrugsafgifter og slutrengøring. Og så er det jo inklusive bord og stole og service og glas og alt, hvad der skal bruges. Og så kan man sådan se det egentlig selv, hvis man skal have fest om lørdagen, så kan man komme om torsdagen og begynde at stille borger op og dække op. Og vi fornemmer, at der er sådan flere og flere, der gør det på den måde, f.eks. med bryllup og sådan noget. At så får de sådan ikke bare en bryllupsfest ud af det, men sådan lidt en familie af det. Fordi så leger de selv, hvis vi har en uge sådan fra onsdag til tirsdag eller sådan noget, og så kommer familien, og så går man sammen og klæber op og så klar, og så sidder man i grill og lækker. Og så har jeg lidt ferie og kører lidt ud og ser noget i området og sådan noget. Det er med i 17.000. Nej, det er ikke det. Nej, det er ikke. Men og Lars også. Bare 17.000 ikke fra. Sådan synes jeg, at jeg så på den ene side. Ja, det kommer lidt an på, hvilken tid der er året. Det er det samme spistid. Ja, det bliver meget sjovt. Det må være en del af mig. Men det er godt. Ja. Jeg kan lige få noget gang derovre. Her skal vi have vores smødvandsstil med i Kødvind til hjælp os med at lave et flot rækværk til brugen her. Så der ikke er nogen, der drætter i. Ja, det er klart. Jamen, det er jo den gamle portnerbolig, og den har hele tiden været lejet ude på ganske almindelig vis. Så da jeg kom her i september måned sidste år, der var man sådan lige der færdiggørende med maling og noget indvendigt. Og så sagde jeg til Nicolas, at den kunne jeg da godt tænke mig at hapse, fordi vi mangler værelserne. Så der er nu blevet fire dobbeltværelser i den, og køkken og spisestue og dagligstue og vaskemaskine og alt det, man skal bruge. Så den